Nu skal jeg vise jer, hvordan man nemt kan lave en frugtpose. Skolestart og masser af nye børn i børnehaven gør bare, at nu er det nødvendigt at få frugtposen med. Vi skal i hvert fald ikke bruge engangs fryseplastikposer til at transportere sådan nogle ting. Så sy din frugtpose, og er du snild på fingrene og måske 7 eller 8 år, så kan du sagtens være med til at sy den selv. Så sådan en lille fin pose, hvor man kan have bananer og æbler og nødder og alt muligt andet sjovt, er faktisk nem at lave. Så vi starter med at bruge et A4-ark, helt almindeligt A4-ark som mønster. Og her har jeg fundet noget flot stof med æbler på. Og nu folder jeg lige lidt, så vi kan få noget mere ud af stoffet. Så jeg lægger A4-arket helt herned til foldkanten. Og så klipper jeg rundt om A4-arket. Hele vejen rundt. På de tre sider her. Sådan der. Så skal vi have fat i symaskinen. Og jeg starter med lige at zigzagge de to øverste kanter heroppe. Har man en overlukker, så kunne det også være en overluksøm, man brugte der. Så er vi klar til lige at lave zigzag her i toppen af posen. Rimelig ofte. Så tager vi lige lange siderne og kører zigzag, så vi simpelthen får zigzagget hele vejen rundt. Så skal vi have lavet vores løbegang, og vi skal have lavet hullerne, hvor snorene kan komme ud. Og vi vipper hjørnet ned, sådan cirka 4 cm. På den måde her. Og så skal vi vippe løbegangen ned. Sådan her. Og så har vi simpelthen en kanal her. Og jeg bruger lige de her Wonder Clips til at holde styr på det her. Og det samme over i den anden side. Sådan der. Så skal vi have syet en ligeud søm her henover, så vi får dannet løbegangen til snoren. Vi syer simpelthen lige henover zigzaggen, så vi får en cirka 2 cm løbegang heroppe i toppen. Sådan her, så har vi en kanal her til vores snor, og vi gentager det samme i den modsatte ende. Så har vi nu 2 løbegange lavet, og så skal vi så have posen syet sammen i siderne. Så vi er klar til at sy vores sidesøm. Den ligger her ret mod ret. Og igen, jeg kan lige bruge wonderclipsene til at holde styr på min søm. Det gode ved sådan nogle wonderclips her, det er, at de stikker ikke lige så meget som knappenåle gør. Sådan her. Og bare med en ligeud syning syr vi nu hernede. Her er det vigtigt at hæfte godt og bruge hæfteknappen, fordi det er en søm her, der får meget pres på. Så.
godt tilbage med tilbagesyningen her. Og det samme her nede i bunden, vigtigt at få hæftet godt her. Og husk altid at få alle de her starttråde klippet af. Det giver et meget pænere resultat, at der ikke hænger alle de tavser. Så nu har vi syet den første sidesøm, og vi har kanalen her, snoren kan komme ud af. Så er det lige den sidste sidesøm på samme måde. Så er posen syet sammen, og vi skal have den vendt. Og jeg laver sådan et lille fuglenæb her med mine fingre. Så sætter jeg tommeltotten ned i hjørnet her, indvendigt. Så tommeltotten den kommer helt ned i hjørnet, og så putter jeg min, hvad er det her for en? Pegefingeren, er det ikke? Jo, pegefingeren på her. Sådan, og så presser jeg simpelthen hjørnet rundt, og på den måde får jeg et fint hjørnevind rundt. Samme herover i det andet. Tommeltotten ned i, og pegefingeren på, og så presser vi rundt her. Så har vi en fin pose her, og så skal vi have noget snor i oppe i toppen. Så skal vi have trukket snor igennem vores løbegang. Og jeg har her cirka 1 meter snor. Og den putter jeg ind her i vores gennemtræksnål. Det er sådan en lille krokodillenæb her. Haps, så har den rigtig godt fat i snoren. Og så trækker vi snoren op igennem løbegangen. Så kom den ud her, og det samme i den anden side. Ikke noget med sikkerhedsnåle, der stikker i fingrene, når man skal trække igennem her. Sådan her. Så, og så binder vi lige en knude, der holder enderne samlet, så ikke de drøner ud af løbegangen. Den kunne også dekoreres med perler eller lidt sjov tingeltangel her. Sådan her. Og vupti, så har vi vores frugtpose færdig. En lille tilføjelse kunne være, at man satte bånd på med navn. Her har jeg valgt et almindeligt bomuldsbånd, skrevet med sådan en tekstilpen, som bliver i vask. Og så er båndet sygt på, og det er selvfølgelig sygt på allerførst, for det er alt for bøvlet at komme ned i en færdig pose og sy. Så skal du have navn på, er det faktisk det, du skal starte med. Du kunne også være heldig, at du kender en, der har en broderimaskine, så kan man jo brodere navnet på. Så super enkel måde at lave en god frugtpose, eller i en større format kunne det blive til skoposer eller til at opbevare undertøj i. Så det er bare at komme i gang, og det er sjovt at være to om at sy.